Halløj til YouTube. Så spiller vi noget mere Switch her i dag. Og vi har ikke nogen gæster i dag. Så jeg kan fortælle lidt ud her i dag. Ja, så kan jeg give en forklaring, når vi er inde i mappet. Vi ses inde i banen. Så er vi sgu inde i det første kamp. Skal vi lige prøve vores modstander af. Det var nok dumt, jeg gik herop. Nu kommer jeg sgu ikke. Kan du gå her med? Det var dårlig start, fordi jeg gik derop, mand. Det er bare hurtigt ud og så bare. Hvordan kan han bare... What? Jeg tror meget, det var hack. Fordi han skadede mig 5 liv, da jeg var oppe i luften. Skriv i kommentarerne, ham der hacker. Jeg ved godt, han er herovre. Kæft, det er nok backhack. Nå. Men ja. Går vi lige ind i et game her, og jeg kan fortælle ud, hvorfor jeg ikke har lagt noget ud her. Det ses. Det var fordi, jeg har været hjemme hos min mor, fordi mine forældre er skidt. Skal vi sgu ikke, det var derovre, han kom fra. Jeg spillede sgu en øverunde mod ham her. Han er ret okay. Tror jeg. Var det ikke ham? Vi rammer ikke hinanden. Jeg kunne lave den ved hans sidste pige. Yes! Jeg fik ikke nok bowhits på ham. Jeg ved godt, han er meget bedre end mig til sort fight. Nu skal han fandme dø. Jo! Nej, okay. Shit, han blev flægt om der. Jeg ramte
Jamen, der er sådan næsten bare sådan almindelig ud. Den her side, den er fandme forbandet for mig. Hvad sker der? Den er fucking vild, den der side. Jo, 2 i træk, mand. Blackcam, mand. Kæft, det var godt, jeg fik den der flint. Jeg går i for lidt nærkamp her, mand. Jeg ved, jeg er bedre at holde til bue. Ikke fordi jeg er meget til bue, men jeg er ikke så vild til PvP generelt. Ligesom Fidusen, jeg kender. Men ja, jeg tror vi tager et ekstra game, fordi ham der, den første var meget, han var sådan, okay, han var sådan rigtig god, han er ikke den bedste til sådan en nærkamp. Han var god til nærkamp, han har skåret til bue. Hvad med ham der igen, mand? Vi starter på den gode side. Nej, fuck. Jeg vidste det. Når man rød den, så er man sådan lidt fucked. Hold så væk. Der har man gnu. Man er så fucking irriterende på den der. Godt være fucking... Nej, jeg får mega så ham og Johan. Jeg tror han er dansker. Håber jeg. Yes, mand. Endelig et kill.
Jeg synes, den er dårlig til at gå med. Jeg ved, hvis jeg får et hit mere, så vandt jeg den derovre. Det er stykke kæft, jeg fik en god kom. Kæft, det er noget lort, det der. Yes! Han førte 2-0. Men vi der skulle 3-2. Fandme godt comeback. Men ja. Jeg tror, vi sparer lidt det for den her gang, Yusuf. Vi ses.